sur, det må hun faktisk selv. Mor, jeg vil have min kæmpe. Jeg vil have min kæmpe. Hvorfor er det grimt? Mor, jeg vil have min gamle hår tilbage. Jeg tror bestemt ikke på, at hun har gjort det her for at få et overblik over hotellet. Jeg tror, hun har gjort det, fordi at hun har en eller anden... Jeg vil væk. Jeg vil. Jeg tror bare ikke. Nu får jeg hovedpine. Prøv at høre, hvornår skal du på studietur? Jeg forstår det ikke. Hvornår? Jeg vil ikke tage med det hår. Jeg sender den her video til Morten, det ved du godt, ikke også? Jeg vil ikke skåle med det hår. Vi skal melde os til drama. Jeg er så grim. Ja, det har du ret i. Nu jeg lægger den her på Facebook, ikke? Jeg vil ikke tage med det Laura, din studievejleder, han vil faktisk gerne møde dig. Jeg lægger den bare på Facebook, så han kan selv tjekke det.